Nej, den skal vi bruge. Det er jo der, hvor den starter. I har målt pH-pæs eddike her i starten med. Ja. Hvad er den cirka? Nej, vi skal måle den er cirka 3. Ja, omkring 2, ja. Hvad gør I så nu? Nu smider vi kridt i. Nu smider vi kridt i. Før vi starter, hvad har I en del? Hvad tror jeg sker med pH, når I gør det her? Den stiger. I tror, den stiger? Ja. Det bliver spændende, om det er set, at nu skulle passe. Hvad får jeg til at tro, at den pH stiger, når jeg gør det her? Fordi kridtet neutraliserer syren. Det er i hvert fald en god idé. Nu må vi se, hvad der sker. Det betyder, at der sker noget hernede i. Så nu vil jeg se, om vi får neutraliseret noget syre med vores kalk. Ja. Nu har I målt pH et par gange her. Hvad sker der med pH'en? Er eddiken efter at kalk i den? Den stiger. Den stiger. Så passer teori om, at kalk neutraliserer syren? Ja. Det ser rent faktisk sådan ud. Det er jo ret.